Danmark har mere end 100.000 kvadratkilometer hav og mere end 8.000 kilometer kyst. Hvis du dertil lægger mere end 300 lystbådehavne, så skulle der være nok at opleve som tur- og fritidssejler i Danmark. Skål, drengen! Og der er nok at være med i. Med vennerne, med familien og med andre, der har fritidslivet på vandet som interesse. Danske tursejlere samler sejlerfamilier i et fællesskab, hvor vi alle kan udfolde os på vandet. Og hvor dejlige naturoplevelser venter, når fortøjningerne er gået og kursen er sat. Havet ejer vi alle sammen. Derfor skal vi passe på det. Det er danske tursejlere med til. Vi taler tur- og fritidssejlernes sag, når det gælder søsikkerheden, miljøet og fri adgang til havet. Så får vi de bedste muligheder for at sejle efter vind og vejr og temperament. På vandet skal der være plads til os alle. Danske tursejlere byder alle sejlere velkommen ombord. Danske tursejlere, det er Bente. Er du til sejl eller motor? Hurtiggående trollingbåd eller mindre joller? Kapsejlads eller tursejlads? Danske tursejlere favner alle. Fra vores domicil i Nyborg, midt i Sejler Danmark, arbejder vi for dig, og for at du får masser af gode oplevelser med på din sejltur, i respekt for sikkerheden og for andre sejlere. Men der er også tid til at nyde de stille stunder. Danske tursejleres turbøjer ligger alle tæt på kysten i naturskønne områder. Tag en pause ved en af disse havets shelters. Det er en unik måde at tilbringe en god tid med afslapning, frokostkurven, en dukkert og et frikvarter. De danske farvande kan udfordre alle sejlere. De lange stræk over Kattegat og Østersøen og Vesterhavet, hvor både vejr og vind kan bide fra sig. De smukke fjorde og øhavet. Livet på havet kræver et godt sømandskab. Danske tursejlere tager godt imod alle, der ønsker et fritidsliv med sejladsen i centrum. Kapsejleren og tursejleren. Dem, der ønsker det småt og godt, og dem, der vil have det større. Dem, der fisker, og dem, der fanger en stille stund ved turbøjerne. Alene eller sammen. Tak. Og god weekend. Tak, og lige måde. I Danmarks dejlige havne er der tid til samvær. Tid til at smage på lokaliteter og specialiteter. Her står oplevelserne i kø ved bådebroen. De små hyggelige havnemiljøer har deres egen charme. Det samme kan siges om de store havne med deres mangfoldighed af aktiviteter, både og sejlere i alle størrelser. Danske tursejlere dyrker et fritidsliv med perspektiv. Vær med. Vi ses på vandet, på havnen, på gensyn.